Hej, mit navn er Flemming Christensen, og jeg er en af de 2 teamledere i Danmarks Scorecoach i Aarhus. I gamet er jeg også kendt som Lego, og hvis du ikke helt ved, hvem jeg er endnu, så skal du være meget velkommen til at finde ud af det. Du kan klikke ind i min log på TGO, den hedder Ordgørerens log og ligger frit tilgængelig. Der står alt om min rejse fra at være totalt håbløs i det med kvinder, til at blive ganske god og omgive mig med de rigtige mennesker, til at starte min egen coachingvirksomhed og til nu at være en del af Danmarks Scorecoach. Jeg er blevet inviteret til at tale for jer den 6. august til Brugerbaseret i København, og her der skal jeg snakke om det emne, jeg kalder The Walk-Up. The Walk-Up er ikke en fancy åbner, eller en rutine, eller et gimmick. The Walk-Up er natural game. The Walk-Up er noget, der foregår heroppe, i det øjeblik, du træffer den her beslutning om at gå op til pigen eller til gruppen, og finde ud af, hvad der sker. Og finde ud af, hvad der sker, det er lige præcis nøgleordet her, fordi vi graver ind til en nærvær, en eventyrlyst, et begær og en nysgerrighed især. En nysgerrighed, som vil overtage det her sæt og vende folks opmærksomhed mod dig og gøre, at de hellere vil have, at du bliver, end at du går. Altså det, vi i gamemæssig forstand kalder et hook point. Anyways, der kommer super mange dygtige talere til Brugerbaseret den 6. august, og jeg er selvfølgelig så en af dem. Mange af de andre er mine gode venner og bekendte, så jeg ved, at der er sat en høj standard for det her arrangement. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at tale, og jeg glæder mig rigtig meget til at se dig.